weighing 120 kilograms. He joins us with 14 wins, 11 defeats and 2 draws, including 4 KO victories. Hailing from Ukraine, please welcome Oleksiy Mazeiki. He weighs 107.5 kilograms. His record stands at 11 wins, no defeats, including 9 KO victories. He comes to us from Sundsvall, Sweden. Here is Otto Wallin. Otto Wallin, altså klar til den her vanskelige opgave. Og det er altså også en velvoksen, han kan overkomme opgaven. Første omgang. Med det samme, som det fremad. Han er nok heller ikke skræmt bokser. Han har som sagt selv tidligere bokset flat. Han er blevet voldsomt rig af. Han må bestemt ikke undervurderes. Senest det var tilbage i december, hvor Mazykin tabte Frans Rille. Sin noget ældre der lige så stille har smuglet kontrollen efter Mazykin kom meget fra. Han må altså tage lidt imod lige ind imellem, når han går fremad. Man bare lige sådan lægger ned. Første omgang. En nogenlunde jævnbyrdig affære, men jeg synes godt, jeg vil give den snævert til Wallin. Combination. You don't have to load up, okay? So, like I say, don't load up, just offset him. Side to side attacking, all right? He's going to be done very soon, trust me. He likes to start out like this, like he did with Christian Hammer, but you're a whole different fighter. You're not passive. So, but work behind that jab, okay? Everything's there. And then don't forget those left hooks to the body. You know? Side to side. Og kunne høre Joey Gamache i ringhjørnet sige, at det er altså sådan her, han plejer at bokse Mazykin. Han kommer lidt hurtigt ud, gjorde han refereret til en tidligere kamp også mod Krav, som Mazykin tabte. Og efter 6 omgange, der var han også kommet hurtigt ud. Det gjorde han altså også her, startede hårdt ind, synes jeg. Hvad han har gjort af. Så dybt træffer der til Mazykin, der lige går en tur ned. Den kom lige lidt forsinket, men den sad lige, hvor den skulle. Oleksiy Mazykin. Men forsøger selv at gå fremad. Mazykin. De der dybe træffer. Så samtidig efterlader det til hovedet. Og det ved Otto Wallin godt. Og den sad også på Mazykin. Han rammer altså også selv. Og der sidder en dyb igen. Han var lige uopmærksom et kort øjeblik der. Mazykin. Ja, håndklædet bliver kastet i ringen her. Tidligt fra det ukrainske ringeren. Den der kan slet ikke komme sig over. Oleksiy Mazykin. Det var en hurtig og nem sejr til Otto Wallin. Det virkede som om han, jeg ved ikke om han simpelthen troede, at der var blevet råbt break. Han var i hvert fald fuldstændig uopmærksom. Mazykin. Jeg ved, at han kan altså ikke kaste håndklædet, mens der bliver talt over. Ladies and gentlemen, the fight ends at 2 minutes and 26 seconds in the round number 2.
Your winner by KO, and now 12-0, Otto Ballet. Let's also hear it for Oleksiy Mazikin.